Hej, mit navn det er Thea Larsen. Jeg har virksomheden Naturens Børn, og jeg er en af de 3 finalister til iværksætterprisen. Det, at der er en iværksætterpris, det er for mig et skulderklap, en kæmpe anerkendelse af, at jeg i hvert fald er på rette vej. Jeg har noget at byde ind med, som der er andre, der ser noget potentiale i, og det ikke bare er i mit egen lille hoved, at det nok skal blive rigtig godt. At vinde den her iværksætterpris, det vil for mig betyde kæmpe anerkendelse og virkelig give mig mod til at gøre mere. Give mig endnu mere motivation til at fortsætte det arbejde, som jeg allerede har gang i. Og så er der selvfølgelig også den her pengepræmie, som luner godt for en iværksætter, som ikke altid har en masse midler, i hvert fald ikke i sådan en startup-fase, som jeg stadigvæk er ved. Så de 20.000, det vil da gøre godt, og dem vil jeg kunne bruge til noget for at udvikle min forretning. Så det kunne selvfølgelig også være super dejligt at få dem med oveni.